Jeg har det bare skrevet her, og velkommen til den første danske video, jeg laver på min, YouTube-side. Jeg har kørt engelsk i lang tid nu, men jeg kunne godt tænke mig at skifte lidt over, så derfor prøver jeg lidt anderledes her. Som vi kan se her i baggrunden, så er det jo Daisy Standalone, som der er på videoen. Og det er jo det helt store lige for øjeblikket. Altså, hvis folk de kender mig, eller bare kan gennemskue det mindste af min kanal her, så vil de kunne se, at jeg er stor fan af DC, og jeg har da glædet mig til det her øjeblik i så lang tid. Det er en fornøjelse at spille spil, selvom det kun er i alfa, og altså, det er jo i forvejen begrænset, hvor meget der er tilgængeligt i spillet, men der er tilføjet så meget nyt, og det føles som et helt andet spil. Der er mange, man kan læse på internet, der er træt af det, at det er som det er. De synes, det er lidt for ringe og bla bla bla, men de kender sig til gengæld ikke den tid, vi har ventet på at få standalone ud, og hvor meget Dean Rocket Hall han har teaset os med det. Da det blev lovet for over et år siden, det skulle være ude, så jeg er i hvert fald glad for det ud, og det har, jeg vil sige, det har været ventetiden værd. Det er virkelig flot, og det er spændende og sjovt, og det er en helt ny måde. Dog er der kun tre våben i spillet lige nu. Vi har en M4A1, som er en 5.56, så har vi en Mosin Nagant, som er 7.62, så har vi en lille kaliber 45 håndpistol, som jeg render rundt med her i videoen. Selvom det kun er de tre våben, og så er der selvfølgelig også en del slagvåben, så er det faktisk stadigvæk ret spændende, fordi du kan customisere dem lige så meget, som du vil. Men ellers, så hvordan er det med det nye her? Som man kan se, så altså, der er tilføjet helt nye omgivelser, og det er ændret rigtig meget. Af næsten alle bygninger, dem kan du gå ind i, og du kan loot, og du skal faktisk være rigtig grundig for at finde noget loot og kigge godt efter, fordi det gemmer sig under sengen, bag skabene, alle sådan steder. Ellers så har de tilføjet et nyt inventory system, hvor at du kan få et lidt mere visuelt overblik af det, og du kan trække ting og sådan noget, lidt mere struktureret end det gamle Arma 2 system, og det er også noget mere brugervenligt, kan man sige. Der er også tilføjet nogle nye bygninger, det er ikke så meget endnu, men jeg tror der kommer lidt flere. Yderligere så er det jo kun en af de første, der er kun, altså den her, det er jo build nummer 2 derude, mener jeg. Den er alpha build, der har været offentligt tilgængelig, så det er jo begrænset, den har været ude et par dage. De planlægger, at man skal komme til at kunne spise bær, gå og plukke spiselige bær og nogle svampe, og deriblandt så vil der være nogle giftige, som vi skal til at kunne kende forskel på nu. De planlægger et kloaksystem under de store storbyer, Chernos, Electrus, Elektro, det er svært at udtale, og så videre. Det har der ikke så været så meget om, men det er noget, Dean Hall, han har selv udtalt tidligere. Der blev planlagt et fængsel, der er ikke nævnt nogen steder, hvor et fængsel skal være, men jeg har en lille idé om, at vi vil kunne se den på Ute, som der har været snak om, skulle være ligge under Skaliski. Jeg har ikke selv set det endnu eller noget, men det kunne godt være, man skulle tage ned og kigge efter det. Yderligere så er der planlagt, at der skal være flere dyr, og her snakker vi rådyr, rotter og så videre, måske noget høns og sådan noget. Altså, der skulle vist også være nogle dyr iblandt, som kunne være farlige, som bjørne og sådan noget, som man faktisk kunne, altså der vil være en trussel ligesom zombierne. Ellers angående omgivelsen, så snakker han også om, at vi skulle kunne komme til at barrikadere vinduer med hammer, søm og brædder. Og så bliver der også nævnt, at vi skulle have nogle flere årstider. Som kan se her på videoen, der nu prøver jeg at samle noget vand op i en flaske, jeg har samlet. Dog skal vi bare tænke på én ting nu. Det er, at vandet kan være kontamineret. Og derved så skal du bruge noget, der hedder water purification. Jeg bøvler lidt med det der, men det er så fordi, at jeg fandt ud af, at man måtte ikke have flasken i hånden, når du prøver på at tilføje water purification. Det er jo selvfølgelig en åndssvær ting, fordi det vil man jo gøre i virkeligheden, men det er jo nok noget, der skal forændret med tiden. Som her kan man også se det hele nye hotbar system, og hvordan det, altså hvor let og hvor overskueligt det er, og også bare holde styr med det hele.
Men ellers, lige pt. Er der ingen køretøjer i spillet. Der har været noget snak om noget heste, men Dean Hall han vil ikke bekræfte, fordi det var lidt svært at animere heste og få det til at virke ordentligt. Han har også sagt, at der måske ikke kommer nogen helikopter, men hvis der gjorde, så blev det efter Take On Helicopter Engine, hvilket vil gøre, at det bliver noget sværere at styre dem. Ellers lige pt. Så er der tilføjet en masse slaggenstande, men yderligere kan du også bruge hænderne til at bokse med. Af slaggenstande, så kan vi finde sten, vi kan finde baseballbat, vi kan finde hammer, økse, alle mulige ting, som man finder normalt endda skovl, som du kan bruge. Der er så tilføjet et nyt system nu, som for eksempel, hvis du bliver skudt på, og du har en økse på dig, og projektilet rammer det sted, hvor øksen sidder, så vil øksen tage skade, og det er så delt ind i for eksempel badly damage, damage, worn, og så kan jeg ikke huske, hvad det hedder, men helt op til pristine, hvor pristine er det højeste niveau, og så det laveste niveau, det vil være ruined. Og alt efter det, for eksempel med en økse, så vil det determinere, hvor meget skade øksen gør. Jeg har prøvet med en badly damaged økse, der tog over 30 slag for at dræbe en zombie, hvorimod en pristine kunne gøre det på 2. Så der er stor forskel, hvad grad du har kvalitet og udstyr i. Men hvis vi kigger tilbage på, hvorfor nogle våben der er. Lige nu har vi M4A1, som jo var en 5,56 kaliber, og det er den helt almindelige militære standardtype, som vi kender fra det gode gamle Arma. Lige nu, der findes der, jeg mener, det er 4 slags magasiner, eller så 3. Der er en double mag, som har indeholder 60 skud, hvor du faktisk, det er ligesom det klipser sammen. To magasiner, hvor du hurtigt lige kan skifte den over til det andet. Det er rigtig smart, som gør, at du kan reload lidt hurtigere. Så har vi 30 skuds og 10 skuds mag. Jeg kan så ikke lige helt huske, om der er 20 skuds, men jeg mener faktisk, der er det. Vi har fået en bipod også, så du kan få et mere steady aim. Den virker både til, hvad der hedder, M4A1 og Mosin Nagant. Så er der kommet en lyddæmper til M4A1. Det bliver ikke sådan en subsonic lyddæmper. Der vil stadigvæk være noget knald på, men lyden er drastisk dæmpet. Der er tilføjet ACOG scope, som er i mine øjne en af de bedste scopes, der findes, da du bare lige hurtigt kan kigge på en person og determinere ud fra skulderbredden, hvordan du skal skyde. Og så skulle der også være tilføjet et red dot sight. Vi kan også få bajonet, og altså bajonet som en kniv, du kan sætte foran løbet, eller en lommelygte. Jeg tror også, at der kommer laser i det nye her, men det er bare lige sådan i det early alpha, hvor de har tilføjet de her ting. Der alle delene kan du skifte ud, eller ikke alle, men der er ligesom tre dele. Du har et sigtekorn, du har et endestykke, og så har du et greb under, hvad det hedder, under løbet, du kan skifte ud. Og alt efter, hvordan det er, kvaliteten af det, afgør også lidt, hvordan du rammer med selve våbnet. Hvis vi kigger på Mosin Nagant, så er det jo en 7.62 kaliber, som er en dejlig stor en, og skulle gerne lave en knockout i første skud. Der kan du tilføje en bajonet, du kan tilføje bipod, og du kan tilføje scope lige pt. Og det er sådan lidt det, der er til den. Dog så er det en genial sniper rifle, og det er nok den, der kommer til at fungere som sniper riflen her i dag. Dean Hall han selv har nævnt, at der vil ikke være nogen overpowered rifler som AS-50 eller sågar DMR. Det ønsker han ikke. Men hvis vi kigger på selve sultsystemet, så, eller jeg ved ikke, om man kalder sultsystemet, så er det lidt sjovt nu, fordi nu kræver det lige pludselig, at man tænker lidt på, hvordan ens væskebalance er, fordi det er delt op i to ting. Energi og væske. For eksempel, hvis du spiser nogle sardiner, så får du noget væske og noget energi, men spiser du blot cornflakes eller morgenmad, så, hvad det hedder, så koster, du får en masse energi, men det vil koste noget vand, fordi det er lidt tørt at spise. Men ja, det nye system, det var lidt svært i starten at finde ud af, og der var rigtig mange, der faktisk brokkede sig over det på Reddit, så derfor blev der lavet et midlertidigt system, hvor vi kan se det med en bar, hvor der for eksempel står, at du er tørstig, fordi at nogle af de samme symptomer som for at være sulten og tørstig kom frem, for eksempel at jeg har hovedpine og sådan nogle ting der. Desuden så var det faktisk lidt svært at determinere, hvorvidt om du var syg på grund af noget du havde spist, noget du havde drukket, eller om det var på grund af, at du var blevet angrebet af en zombie.
Jeg har prøvet for eksempel i en ildkamp, hvor jeg blev ramt af et enkelt projektil. Det gjorde, at jeg blev inficeret, og derved begyndte jeg at miste blod, selvom jeg havde stoppet blødning og det hele. Og der begyndte jeg at kunne bruge noget rubbing alcohol, altså noget alkohol til at gøre det hele rent med, og på den måde sterilisere det, sørge for, at der ikke kommer noget infektion ind. Det tog lidt tid, men senere og senere så fik jeg regenereret liv og kunne derved fortsætte i spillet. Det tog godt nok lidt tid, men det er noget, man godt kan klare at leve med samtidig. Men ellers, hvis vi kigger på zombierne, så er de faktisk blevet en del farligere, og det tager lidt mere. Hvis du har et våben, så er det noget lettere at slå dem ihjel, men hvis du ikke har en økse, eller bare står med hænderne eller noget, så er de rigtig svære. Altså, det tager en 30-40 slag med hånden for at slå en ned, alt efter hvor meget du rammer dem i hovedet. De kan løbe stærkere, de kan løbe indenfor nu, og samtidig så giver de også infektioner, hvis du bliver, hvad det hedder, rørt af dem, eller de angriber dig. Udover det, så er de... Så kan de jo springe nu, som I nok har set i en af klippene her, hvor at de faktisk kan hoppe et godt stykke efter en. Det ser lidt spøjst ud, men det er nu ret fedt. Af små ting, så har jeg fundet walkie-talkie indtil videre. Der er en masse forskellige maps, sådan ligesom delt op i dele af hele Chernarus, hvor at, vi kan se nogle tydelige del sydøst, nordlige, nordvest, altså nogle forskellige dele kan du få. Så alt efter hvor heldig du er, så hvor stor map du får. Der har også været rygter om, at der skulle komme militær maps, som forklarer alle steder, hvor alt er. Hvorimod der skulle være residential maps, som bare forklarer, hvor vejene og byerne er, og militære maps skulle vise militærområder og diastans, alle de der gode ting der. Der skulle også komme forskellige kompasser. Lige indtil videre, der har jeg kun set et kompas. Jeg har været lidt uheldig, tror jeg, fordi jeg har kun fundet en af dem indtil videre, men ja, det kan godt være, at der er flere indtil videre, jeg har ikke set det. Der er kommet papir og kuglepen, så du kan lægge små beskeder til folk. Hvis vi kigger på maden, ligesom jeg samler op her, så er der forskellige dåser og sådan noget rundt om. Der er også en masse frugt. Frugten kan enten være rødden eller være i god stand. Jeg vil generelt aldrig anbefale nogen at spise rødden frugt, for jeg har kun blevet syg af det hver eneste gang, så det er nok bare mit held, men ja, man kan sgu lade være med det. Der er kommet gaskoger, så du kan koge vand nu, du kan sterilisere, du kan koge for eksempel ris, som der også er, og der er tilføjet dåseåbner. Det var lidt en problem i starten, fordi de var rigtig svære at finde, og alt dåsemad vi fandt, det kunne vi ikke åbne. Så blev det tilføjet, at skarpe genstande kan åbne dåser, det er blandt andet en øks, men alt efter hvor klunset det er, afgør hvor meget mad du får ud af det. Du har 100%. Hvis jeg så for eksempel prøver at åbne med en skruetrækker, så har jeg 80% tilbage, fordi jeg tabte noget, mens jeg prøvede at åbne. Hvorimod gør det med en økse, så er det faktisk lidt ligesom at kløve den midt over, fordi så har jeg kun 50% af maden tilbage. Så det er lidt forskelligt. Ellers så kan man også finde batterier nu, fordi at det er vigtigt, at du har strøm til dit apparatur. Altså det kan enten være red dot, det kan være lommelygt, alt muligt walkie-talkie. Og specielt om natten, når man ikke kan se noget, og du mister lige stille batteri, når du bruger det. Men som jeg også kan se her, så er der IV kits, der er blood bag og alt sådan noget. Og der er faktisk også kommet blood test kit, så du skal testes, før du kan modtage en blodtransfusion, fordi at de har de rigtige blodtyper nu. 0, A, AB og B. Positiv og negativ for resus, alt efter det. Så hvis du for eksempel er 0 negativ, og du modtager A plus blod, så dør du. Eller det skulle du teoretisk set dø, fordi du ikke kan tåle det, men det er altså nogle små ting, der skal til at tages højde for her i spillet lige nu. Men nok sagt om det, altså selve spillet her, det er jo på alfa nu, og man skal forvente, der vil være en del bugs, og er man ikke indforstået med det, så synes jeg, man skal være med at købe det. Kan man godt tåle det, så vil jeg helt klart anbefale det. DayZ er en af de fedeste spil, der er udkommet hed til dato, vil jeg sige. Men herfra takker jeg af med min første danske video her på kanalen, selvom jeg er dansker død. Og jeg håber faktisk, at I kan lide det. Ellers sig endelig til, men jeg vil gerne fortsætte med at lave flere danske videoer. Jeg sidder endda lige nu og grubler lidt over en serie, jeg vil til at prøve med noget dansk gameplay og nogle guides generelt til, hvordan man bruger det. Fordi det hele er jo nyt, og det er avanceret, og det er faktisk meget spekulerende. Men tak fordi I kiggede med. Husk at subscribe, hvis I ikke er subscribet. Men vi ses. ¿Están bien? Creo que él no.